Vi kører en øvelse nu, der hedder offensiv forsvar 3 mod 3. Der er sat nogle kegler op, som markerer den zone, hver enkelt forsvarsspiller skal dække op i. Igen, det er godt ned i benene, op på tæerne og aktive arme. Det, som jeg godt kunne tænke mig at se nu, det er, når man begynder at komme ind på kanten af to zoner, at man så som forsvarsspiller begynder at bakke op og hjælpe hinanden, så der er noget forsvarssamarbejde. Ja, så hvis der er en, der er ved at blive snydt, så kommer der noget opbakning på. Prøv bare at køre på. Fremad, fremad, frem og modtage den der på bolden. Frem og få nogle aktive arme på. Ja, der, godt. Ud af med ham, ud af med ham. Fint dækket.